Hej, jeg hedder Stig Hart. Jeg er 47 år gammel. Jeg er detailhandler. Jeg har været detailhandler i 30 år, så jeg har også snuset lidt til uddannelsessystemet, så det kender jeg også lidt til. Det, jeg synes, der er sjovt at have med at gøre, det er at tale med andre mennesker, kunne motivere andre mennesker til at yde en ekstraordinær indsats, så vi når vores fælles mål. Det kan være bundlinje, det kan være omsætning, det kan være bruttoavance, svindprocenter og etc. Jeg har haft mange gode resultater i min karriere. Et af de resultater, jeg vil nævne her, det er i 2006, da jeg var distriktschef for 23 tilvændelsesbutikker. Der havde vi et overskud på 25 millioner kroner, et historisk overskud. Det er noget, jeg er rigtig stolt af at være med til at kunne præstere. Måden vi gjorde det på, det var simpelthen ved at eksekvere. Vi havde et ordsprog i Tæppeland, der hed Don't talk, just do it, og navnet det var Stig Hart.